Tænk dig, at du står midt i solstikken i Sevilla. Det er 40 grader, luften er så tør, at du får kols bare af at pyste, og du ser 22 voksne mænd løbe rundt som hovedløse høns på en bane. De er genomvåde. De ser ud, som de akkurat har svømt over Skagerrak ved klærne på. Ansigtene deres har samme farve som en overmoden tomat fra Gartnerhallen. Og så har du Erling Braut Haaland. Han har akkurat brændt af en 90 minutters øgt med ren, skær vold mod modstanderens forsvar. Han har knyst 2 stoppere fysisk, og han har netop parkeret en stakkels bak i en 40 meters spyrt, som fik ham til at se ud som en moped i modbakke. Men når kameraet zoomer ind på ansigtet hans, ingenting. Han er så tør, at du kunne brugt pander hans som sandpapir. Ikke en dråbe. Han ser ud, som han akkurat har kommet ud af en aircondition-køl Tesla,